Hvilken dag er det i dag? Er det mandag? Eller er det tirsdag? Eller er det onsdag? Eller er det torsdag? Nå nej, det er jo nej, det er jo nå nej, det er jo nå nej, det er jo nå nej, det er jo. Nå nej, det er jo nå nej, det er jo Queso, queso. Queso, queso. Queso, queso. fuck, mand. Oven på sådan en lang uge, masser af arbejde, skal man bare hjem. Slap af, tag et kaffe, drik en kop te, smid dig i sofaen, slap af. Nå nej, for det er jo Schlafen ist verboten! Weiter, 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 weiter. Weiter. Hjælp mig med noget, for jeg kan ikke huske hvilken dag det er i dag. Kan I hjælpe mig med det?